Navnet Crime Rider Nibur. Og vi havde fucking flag, mand. Mit navn det er Crime Rider Bo, og jeg havde fandme også det. Jeg er en Crime Rider. Vi bruger ikke trapper. Vi bruger sgu da bare cykeltrappen, mand. Der er alligevel ikke noget sjovt dernede. For helvede. Vi hader flag. Crime Rider Bo. Jeg hader sten, og jeg spytter på dem, hvor jeg vil. Fuck af med det, fucking sten. Crime Rider, de kan ikke lide pæle. Og vi vil alligevel have skide på pælene, så vi går bare over. Crime Rider kan ikke lide græs, så vi spytter fucking på det. Crime Rider. Vi hader buske. Nogle gange er de lidt for smukke, andre gange er de totalt grimme, men der er intet, der er smukkere end en Crime Rider. Som mig og ham der filmer der. Som ikke også er Bo. Crime Rider Bo. Nu får buskene, eller jeg får Crime Riderne, får sin hævn der over buskene. Sådan, dø buske! Af for helvede min røv, der er noget, der stikker mig. Det var tårne, mand! Crime Rider. De hader små sten. Så vi træder fucking på dem. Vi kan også op. Fordi vi er ordentlige Crime Rider, ikke? Kan du se det her æbler? Crime Rider hader æbler. De er grønne. Eller det er i hvert fald. Det kan også godt blive rødt. Vi hader Crime Rider æbler. Det er ikke et Crime Rider æble. Gangster æbler. Vi hader gangster. Det der var en Crime Rider måde at kaste med æbler på. Crime Riders, de hader fucking lygtepæle, så vi sparker på dem. Og vi kan heller ikke lide buske, så vi ødelægger dem. Crime Riders. De hader fucking ruder. Kan du se den rude? Den er fucking grim, ikke? Så vi træder fucking på dem. Og vi hader også fucking sten. Så dem hopper vi på. Crime Riders, de hader fucking heste, så vi sætter os på dem. Crime Riders, de kan ikke lide træhus. Så vi hopper fucking på det. Crime Riders, de kan fucking ikke lide blomster, så vi ødelægger dem. Crime Riders. Vi kan ikke lide sandhus, eller træhus, eller hvad fanden det nu hedder. Vi kan heller ikke lide sand. Så vi finder en sten. Så er det en som den her, dejlig hvid og det hele. Tyrer ned i og bagefter hopper om på den. Vi kan Crime Rider. Vi hader næsten alt. Sten, blomster, træ. Men der er en ting, vi ikke har vist jer, vi hader endnu. Gyngen. Den er så langt ude. Den kan bevæge sig. Den har jernkæder. Så derfor har jeg tænkt mig at hoppe på den som en ordentlig Crime Rider. Sådan, mand. Det her, det er uegnet for alle. Så find dig en fed farve, og farve en fucking zebra.